Der er vi. Og du ser svårt. Nå. Vi var på besøg hos næsten, og lige pludselig, så gik der ild i hans hus. Det brænder! Det brænder! Det brænder ikke mere. Det ryger bare. Huset er i tank. Fuck! Anarkisme. Fuck, det er fedt, her. Hvad fanden var det der? Det er der ikke. Okay, ikke så meget anarkisme længere. Ja. Men nu kan ikke tænde den ting. Han er sgu lidt svag. Der er stadig ild. Nå. Og nu er der ikke længere ild i det. Okay, vi skal have noget. Noget i Uffes. Okay, det der. Oh shit. Gik det ud? Ja, og I fucked the lågen nøgle. Okay. Låger en nøgle. Ja. Hvor er du dum? Det er ikke en nøgle, det er en nøglesnor. En smiley. Holy shit! Shit med bare. Fuck, den er fjert. Kom, okay? Wow! Wow! Det er sygt. Den varm. Der er stadig ild. Så gør jeg bare det. Ja, det virkede. Den ligger oppe ved huset. Og til bordet. Så kan det. Nej, det er gået ud. Dårligt. Det gør det. Det er dårligt, ja. Hvad laver du, mand? Jeg har lagt af dig. Sådan. Og leger bål her. Mellem taskebaner. Fuck, det var varmt. Det gør man godt, at du ikke gætte dit svin. Nå, jeg skulle lige derhen kaste det der ukrudtsbrænder. Det var oppe i hovedet på mig, dit svin. Videre til næste sted. Ja. En syg vandpistol. Så man kan skyde med ild i stedet for vand. Ja. Det er mig, det der. Det er sikkert, hvad? Jeg kan ikke smække den her. Det er lillebror. Kan man det? Tror jeg ikke. Nu kan man godt. Nej, eller af. Lad være. Forflugt i svejne. Lad være. Nu var det med. Film derovre. Op for helvede. Nej, kom. Lidt, der er næsten ikke været tilbage, han var helt ny, da jeg tog. Det ryger bare pisse så meget. Jeg er stadig i det. Okay, det er Hvad? En vandkande. Med ild. Lige om lidt. Og så det, du kan hælde ild ud af den. Og så gør man sådan her. Og så gør man der. Okay, det kan vi. For helvede, jeg brænder fucking helt den hår, mand. Det er Uffes eneste måde, han kan leve på.
Det er videre her. Det der skulle fucking heller ikke smelte, mand. Fuck dig. Hvad? Du smelter hen. Sygt joint. Okay, det er det. Vent lidt, nej. Fuck, det var min største. Sluk! For helvede, sluk! Den er helt fuck, den er brun. Nej. Den er blevet brun. Fuck, det er min.